I denne video viser jeg dig 3 yin-yoga-stillinger, der hjælper dig til at åbne og smidiggøre hofterne. Hofterne er målt for øvelserne. Du vil måske kunne mærke en effekt i andre steder af kroppen. Det er bonus. Hej, jeg hedder Mette, og jeg er yogalærer og indehaver af Mette.yoga. Jeg har et hyggeligt yogastudie i Parkhusgården i Odense, hvor jeg underviser i Hatha Flow og Yin Yoga. Her kan du være med in real life i salen, eller du kan være med hjemmefra online. Du kan se ugens schema på Mette.yoga/schema og booking. Tak fordi du ser med. Jeg vil blive glad, hvis du vil abonnere på min kanal. Jeg kommer til at dele mere ud af min yogaviden, og det er ikke kun yin-yoga til genstridige hofter. Jeg startede til yoga tilbage i 2005 med yoga for gravide, og efterfølgende har jeg dyrket hatha-yoga, iyengar-yoga, vinyasa og yin-yoga. Yin er den form, der har skabt mest plads i kroppen. Jeg rangordner ikke de forskellige yogaformer. Får mig ikke til at vælge imellem styrkende og smidiggørende yogaformer, for vores krop har brug for begge. Og her giver jeg dig eksempler på yin-yogaen. Hop i noget behageligt tøj, kom ned på gulvet på din yogamåtte eller et blødt underlag. Ha' et sammenfoldet tæppe med, og måske et par bøger. Sådan i murstenstørrelse. Og hvis du har et par sofapuder eller andre puder, der kan gøre det ud for en yogapølle, så tag dem med også. Kom godt op og sid på dit tæppe og samle fodsålerne foran dig. Træk hælene lidt ind mod dig og ret dig godt op i ryggen, og så folder du forover fra hoften, så du tipper ligesom fra hoften ud over benene. Giv slip i dine ben. Og her kan det godt være, at du kan mærke lidt i knæene, og det skal du ikke. Så du kan også vælge at understøtte dine lår med en blok eller en bog. Læn forover igen. Når muskler er understøttet, så kan de bedre give slip og slappe af. Du har også mulighed for at runde lidt i øvre del af ryggen og lade hovedet synke ned, så får du også et stræk i rygsøjlen. Og her viser jeg dig en anden måde, du også kan justere på. Det er at tage den her pude op og så runde ud over den. Det kan være, at det er for meget for dig i din ryg eller din nakke og sådan at sidde og hænge ud over. Så du har muligheden for at sidde lidt mere oprejst. Og så længe du kan mærke noget i dine hofter, så laver du øvelsen. Og nu viser jeg dig en anden måde, du også kan sidde på, for det kan også være lidt generende for dine haser. Du kan have din pude ind under knæene, og så runde i ryggen her. Og så længe du mærker noget i hofterne her, hvor du åbner hofterne, måske dine inderlår og din ryg, så laver du øvelsen. Og det er sådan princip nummer 1 i yin yoga, det er, at du finder din første grænse. Hvor kan du mærke noget? Og så stopper du op, så bliver du stille, og så lader du tiden arbejde for dig. Tiden og kroppen arbejder for dig, sådan, uden du behøver at lave særlig meget. Og når du skal op igen, så kommer du langsomt op, og her vil jeg nok mene, at jeg måske kommer en lille smule for hurtigt op. Så langsomt op er meget langsomt. Så kan du strække dine ben foran dig, læne dig lidt tilbage, måske have fodsålerne i måtten og lade knæene falde til den ene side og den anden side. Og det er så den her rebound øvelse, som du laver ind imellem de enkelte yin-stillinger. Så at smøre ledene lidt og løsne lidt op. Og løsne lidt mere op. Og så er det øvelse nummer 2. Og igen sidder du godt op på dine sædeknuder. Og her der folder du også fra hoften med en lang lige ryg frem over dine ben. Og det er jo her, der er nok lidt bonus for os alle sammen i hasemusklerne. Og du må også her runde i den øvre del af ryggen.
hovedet hænge tungt ned. Så her er det dine hoftebøjer, du arbejder med, og selvfølgelig også dine hasemuskler og din ryg. Og her viser jeg også en anden mulighed, du kan gøre. Hvis du næsten ikke kan folde forover, så kan du bøje dine knæ, og du kan have dem sådan bøjet ud over en pølle eller en pude. Du får stadigvæk du bruger stadigvæk dine hoftebøjer, og du får stadigvæk et stræk på bagsiden af dine lår, dine hasemuskler. Og der er en anden mulighed også, det er også at have din pude oven på benene, og så læn dig ud over den, hvis du ikke bryder dig om at runde i ryggen for eksempel. Og så længe du her stadigvæk mærker, at du strækker på bagsiden af lårene og kan mærke det i hofterne, så laver du øvelsen. Tiden arbejder for dig. Og kroppen laver arbejdet helt selv på et ubevidst plan. Og det her, det er så den siddende foroverbøjning. Og den vi lavede først, det fik jeg vist ikke sagt, den hedder sommerfuglen. Og det her, det er siddende foroverbøjning. Og også her kan du efterhånden, som tiden går, måske mærke, at der er noget, der løsner op, og du kan bedre bøje dig fremover. Giv slip. Ja, der skal du ikke lave noget andet end at mærke efter, hvad du mærker, og hvor du mærker det. Så du gør, hvad du kan for at holde din opmærksomhed inde i kroppen. Og der kan selvfølgelig være tanker, der forstyrrer dig, og når du opdager det, så vender du bare stille og roligt og venligt tilbage til din krop, og hvad der sker i din krop, og måske dit åndedræt. Og så skal du op igen, så stille og roligt, og også her kommer jeg vist lidt for hurtigt op, men du skubber dig stille og roligt op til siddende. Så skal du, nu vi har arbejdet lidt her med ryggen, kan du komme om på alle fire for eksempel og lave katten, bare lige for at bevæge din rygsøjle i andre retninger, end du har gjort her. Så både dine hofter og din ryg bliver smurt lidt igen med en lille katteøvelse, hvor du krummer ryg og svejer ryg. Og det var katten, så nu må du gøre klar til øvelse nummer 3. Og øvelse nummer 3, der skal du bruge din blok eller en bog. Du skal ned på ryggen og ligge med knæene bøjet og trække hælene godt ind til dig. Fødderne i sådan cirka en hoftebreddes afstand eller lidt bredere. Løft hoften, og så placerer du bogen under dit korsben. Og korsben, det er lige der, hvor lænden slutter. Så lad du armene gå ned langs siden og giver slip i hofterne her. Gør bækkenet tungt, så lad det hvile på bogen. Så her har du en lille bagoverbøjning. Og den kan du så udvide til sådan et lille hoftestræk også, hvis du strækker dine ben ud og lader hælene hvile i gulvet. Så nu har du både en bagoverbøjning i din ryg, og du kan sikkert også mærke det på forsiden af dine lår og i dine hoftebøjer, som nu bliver strakt. Og her kan du øge strækket på forsiden af kroppen, hvis du vil have
Lægger armene op over hovedet. Det kan være, at de skal hvile på noget, hvis de ikke helt rører gulvet. Du kan også have dine hænder på din pande, hvis du vil, og lade dem hvile der. Men det bestemmer du selv, hvordan du vil have dine hænder, om du vil have dem op over hovedet, ned langs kroppen. Og så ellers giver du også bare slip og trækker din opmærksomhed indad. Hvad mærker du, og hvor mærker du? Og i yin-yoga, der må ikke være noget, eller yoga i det hele taget, der må ikke være noget, der sådan gør ondt. Det må godt være en vis intensitet, og noget stræk, og noget tryk på nogle knogler og nogle muskler. Men det må ikke gøre ondt. Der må ikke være sådan en pludselig brændende smerte, så skal du bakke ud af øvelsen. Og det er også derfor, det er vigtigt hele tiden at holde opmærksomheden på, hvad du mærker, og hvor du mærker det. Og hvis det bliver for meget på et tidspunkt, du kan altid bøje dine knæ igen og have fodsålerne i gulvet og bare lade bækkenet hvile på din blok. Og så lader du ellers tiden arbejde for dig. Og vender din opmærksomhed indad. Og når du har hænderne over hovedet, så må der heller ikke være sådan en prikkende fornemmelse i dine fingre eller dine arme, så må du heller tage dem ned langs kroppen. Og nu er det tid til at komme ud af øvelsen, så har du armene over hovedet, så tager du dem ned langs kroppen, og så presser du imod med fodsålerne, så du kan løfte hofterne og få blokken væk, eller bogen væk, sænk bækkenet igen. Her kan du ligge et øjeblik, eller du kan trække knæene ind til brystet og give dem et kram. Og du har selvfølgelig altid muligheden for at afslutte i Shavasana, hvor du lægger dig fladt ned på ryggen, lader benene gå ud til siden og armene ned langs kroppen og hvil. Håber du nød effekten af øvelserne? Hvis du har lyst til mere yin-yoga med mig, er du velkommen i Parkhusgården i Odense, eller træn med hjemmefra online. Du er med på et klippekort, så du kan være med til Hatha Yoga den ene uge, og Yin Yoga den anden uge. Og den tredje uge har du måske ikke tid i løbet af ugen, så kan du være med i weekenden. Træn når du vil og har tid, men træn.